Lisbeth, vi har lige snakket telefon, det er Zlatko, pappa von Darko. Ja? Ja, jeg har lige ringet til min søn, den Ezel. Jeg har lige sagt til ham, jeg skal lige finde en løsning, fordi han dumper hele tiden. Så jeg har lige tænkt lidt, Lisbeth, hvis jeg betaler 20.000 danske kroner, kan jeg godt give ham din... Det hjælper ikke i det her, i det her samfund, du lever i her i Danmark. Der har vi ikke den der form for korruption. Hvad du kalder den? Hvad hedder den? Korruption. Altså, han skal tilmelde sig på vores hjemmeside, og han skal betale det, der står på hjemmesiden. Og så er han i gang ligesom alle vores andre kunder. Men Lisbeth, din andre kunder, de er ikke ligesom Darko. Han er rigtig Darko Ezel. Stor Ezel. Han er dum. Han er idioter. Jamen, så kan vi ikke hjælpe ham, altså. Hvis han ikke kan få et kørekort, så kan vi jo heller ikke hjælpe ham til at få et kørekort. Vi har ikke andre muligheder. Lisbeth, 25.000, Lisbeth. Heidi, hoppa. Vi kan ikke gøre andet. Jeg kører selv. Jeg tager prøve på ham, jeg kører bil. Jeg har kørt 25 år. Og efter jeg har kørt, så du laver hans foto på den. Det er fuldstændig vanvittigt. Jamen, er du svindler, eller er du kriminel, eller hvad sker der? Jeg betaler skat, men jeg har lidt ondt af mig og min kone, vores søn, han er æsel. Altså, det her, det vil jeg slet ikke snakke mere om. Altså, hvis din søn skal tage et kørekort, så er det ind og tilmelde sig på hjemmesiden og betale ligesom alle andre. Men du må gerne give ham lidt en eller to på hovedet, fordi han er æsel. Han kan ikke tænke. Jamen, gør vi heller ikke. Vi behandler ham, ligesom vi betaler alle vores andre elever. Tusind tak. Hvad skal jeg sige? 30.000, Lisbeth. Hvad siger du? 30.000. Jamen, det er så... Altså, ved du hvad? Jeg tror, du skal finde en anden køreskole. Du har misforstået et eller andet i det her samfund. Jeg skal ikke have 30.000. Han skal betale det, som andre skal betale. Eller find en anden køreskole. Tusind tak, Lisbeth. Kan du have det godt? Farvel.